Jeg hedder Christian Evesen og er født i 1929 ude i Hoffmannsfald på en lille ejendom på 29 tønder land. Dem smågrise dem fik vi op og leveret til slagteriet, og af dem blev der taget en enkelt ud, som vi så skulle have til slagtning. Der blev der jo en grise ud af stallen, og den blev jo stukken. Og så skulle vi have det her blod, det blev så tappet i en spand, og så skulle vi røre det. Det var nok noget af det første, jeg fik lov til at hjælpe med en slagtning. Der gik faktisk ikke noget til spil, hvor det kunne bruges. Mor og far var rigtig gode til at bruge det, der var. Jeg hedder Søren Pallesen, og jeg er forhenværende elinstallatør. Vi har haft kunder, der har brug for at kunne få fat i os hele døgnet rundt. Det kunne være dambrug, hvor pumperne skulle virke. Det kunne være en produktionsvirksomhed, hvor måske hele produktionen gik i stå, hvis bare en enkelt ting ikke virkede. Det var en stor lettelse, da mobiltelefonerne kom frem. Så blev det muligt at svare på telefonen, uanset hvor den, der skulle passe telefonen, befandt sig. De fleste mobiltelefoner blev i begyndelsen monteret i biler. Der er vist stadig nogen, der kalder det for en biltelefon. Efterhånden blev de så små, at de kunne være i lommen. I gamle dage, før man fik kommunal vandværk og vand bragt ind fra de der steder, der var man rigtig smart. Nede i Storliem, det lå lige på grænsen af Vejle og Ådal. Hen i Storliem, for der havde man anbragt noget, det hed en stødhæver nede i de der væld. Og så løber vand ind i dem, og så støder det, når den er fuld, så støder den vandet op. Det vælter op af jorden, derfor helt væld. Men der var kun én, der kunne reparere de, og de gik jo i stykker en gang imellem. Det var kun én, der kunne, og det var smeden i Ravning, som boede nabo til mine svigerforældre. Så der er han fast arbejde med at køre rundt og reparere de stødhæver der. Hej, jeg hedder Annette. Jeg er født i 1978 og opvokset i Vandel. Jeg er barn af en meget kreativ mor, så rigtig meget børnetøj blev syet af aflagt tøj. Man syede joggingtøj rigtig meget, og ellers en meget alsidig garderobe fra hjemmesyeriet. Mine veninder og jeg, vi købte genbrugstøj i genbrugsbutikker og lavede os selv batik, kan jeg huske, af sådan gamle bedstefar undertrøjer. Og jeg havde også sådan en delevest med en anden veninde, så vi skiftes til at have den, så på den måde udvidede garderoben. Der var ikke meget, der blev smidt væk i hvert fald. Man sådan prøvede så vidt muligt at forlænge levetiden på det tøj, vi havde. Og hvis vi kigger ind i tøjforbruget i fremtiden, så tror jeg, at vi bliver rigtig meget nødt til at tage ting med fra den gang, fra tidligere, hvor forbruget ikke var så stort og så overvældende. Jeg hedder Helen. Jeg er datter af Tove og Herluf Petersen, som havde malerforretningen her i Vandel fra 1948 til 1985. Når det skulle vaske storvask, så foregik det på den måde i en grokedel. På den tid der i 50'erne. Og vi havde også en grokedel ude i Bryggerset. Men min mor, når hun skulle vaske storvask, så havde hun sin mor til at komme og hjælpe med det. Men når de så lukkede vandet ud fra grokedlen, så blev det oversvømmet så ud på gårdspladsen. Så det fik hurtigt en ende. Og som jeg husker det, så fik min mor og far først vaskemaskine, da far han nedlagde sin malerforretning i 1985. Fordi så var der plads i værkstedet, der blev sat vaskemaskinen op der. Og der var jeg jo for længst flyttet hjemmefra.